Det her er LaLandia i Billund, og i dag der har vi hele stedet for os selv. Der er meget få dage hver eneste år, hvor LaLandia har fuldstændig lukket. I dag er en af dagene, så derfor har First Grade købt hele stedet for en dag og taget mig og en masse andre content creators med herind for at opleve et fuldstændig lukket LaLandia. Så det, der sker i dag, det er, at hele parken er lukket ned. Vi har alle aktiviteter for os selv. Der er vildt ikke andre mennesker end os og dem, der arbejder i landet her. Men fordi det kun er os, der er her, så er det desværre ikke alting, der er åbent, fordi det koster rigtig mange penge at have landet her kørende hver dag. Så det er kun de store, fede aktiviteter, der er åbent for os. Kør nu! Og ikke kæft nogle typer, vi har sat os med, hva'? Hvad tænker du på? Typer? Nu kom vi lidt tættere på hinanden med hensyn til det meetup, vi var til sidst. Hvad var det for en finger, der kom op der, hva'? Her ser vi et vortesvin i sit naturlige habitat. Det er jo lidt at have kæft, tak. Hvor er det ikke, der er noget at tage røv med? Jo. Hvorfor ved jeg bare, at der er sket et eller andet her? Hvad, Sepp? Hvad har jeg nu gjort? Det kommer ikke til at ske. Skal du med? Nej. Jeg tør ikke. Jeg fandt fuld fart! Wow! Wow! Scheisse! Jeg hader det her. Jeg tror satan, det var uhyggeligt. Nu der går vi til det, vi alle sammen har ventet på hele dagen. Vi skal i Aquadome. Normalt så er der omkring 2.000 mennesker på en dag inde i Aquadome. I dag der er der kun os. Velkommen til Aquadome. Vi ser dumme ud, mand. Jeg kan ikke se en skid. Jeg kan ikke se en skid. Det er ligesom at have minus 3 i styrke eller sådan noget. Det ved jeg ikke. Sepp! Ej, jeg måtte ikke få min arm under vand! Skynd dig, skynd den! Det er, fordi jeg er lige blevet tusset. Tror du, han ved, at man kan tage hans røgspray? Indtil videre, der er vi de eneste tre, der er herinde, fordi vi kommer måske til at gå herinde lidt før vi måtte. Jeg forstår slet ikke, at vi har det her fuldstændig for os selv. Det er vanvittigt. Helt ærligt, hvis vi skal lave mere sådan her, måske hvor vi er 24 timer i et vandpark, så prøv lige at smide et like. Så er det tornado-tid! Du er lidt langsom, hva'? Ej, det er fordi, det ikke er de samme, jo. Vi ses! Sådan! Nej, vand er koldt! Vand er koldt! Vand er koldt!
Nej, vi er udenfor. Åh, oh, det er koldt. Altså, hvorfor ser du så sjov ud? Ja, der er bare styr på outfitter. Ja, det skal jeg da love for. Så er vi på vej ud i bilen. Er du med? Ja. Når man lige skal tisse om morgenen. Når man skal tisse om morgenen, men ens ven Glenn er der. Wow, okay, det går lige noget hurtigt, den her rejse. Velkommen til Gulle og Glenns bag i dag. Hey Oscar, tag den der med. Er du ved at være klar til at komme op? Ja. Jeg glæder mig. Nu bliver det mest spændende bare lige at finde vores omklædningsrum. Tidligere. Gentlemen, nej, nej, det er her omklædningen ovenpå. Hva? Nej! Det er det, jeg sagde! Så vi har brugt kvindeomklædning! Nej! Nej, har... nej, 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 nej! Vi har klædt op! Vi kan jo ikke få klædt om igen! Er der nogen piger herinde? Hallo? Ja, okay. Okay, fint nu. Glenn. Ja. Man skal altid huske badet. Ja, det skal I. Gør jeg nu. Gør du det nu? Jeg gør det nu. Hvorfor er det, du gør det? Ej, hov. Ej, Sip. Hvor er du fantastisk. Ej, det gjorde du ikke. Nu er vi kommet ud af Aquadome, og nu går jagten på de her massagestol, vi lige har fundet, fordi vi alle sammen bare er fuldstændig smadret. Jeg lægger mig på Lego-klodserne. Ej, nu sker der noget. Den strammer mig i ballen. Det gilder i mit tær. Hvad er det lige, der foregår? Hvorfor er det for tæsk i skuldrene? Er du bare ved at sætte alt til? Ja, det tror jeg. Ah! Hvad er det, der foregår? Glenn, hvad du leger med? Hvorfor er det, jeg har betalt 50'er for at blive pint? Helt seriøst, jeg kan ikke komme fri. Glenn. Der vil ikke slippe mine fødder. Hallo? Kunne man eventuelt prøve en stilling, der hedder sådan? Lad lige være med at gøre ondt, tak. Jeg har lige betalt 50'er for at blive pint. 3 ud af 10. Største ønske lige nu. 3 år uden mennesker. Hvorfor skal det blive så dybt? Jeg havde regnet med, at du sagde aftensmad, for det har jeg lyst til. Også mad. Det er nummer 2. Mad, ja. Oh my god, så er der mexicansk. God salsa, god guacamole. Is. Det er god is. Ja, den er sindssygt, den er popstar der. En lækker lille dessert senere. Og det var bedst ud af én. Velkommen til den her del af videoen, som jeg kalder Sten Saks Bazooka. Jeg føler, jeg gør noget forkert.
Bazooka! Bazooka! Prøv, jeg har absolut heller ingen idé om, hvad det her er. Okay, tak. Og lige pludselig, så sidder vi bare her. Efter det sidste klip, som I lige har set, der kom vi tilbage, hvor alle de andre, de skulle være. Der var der absolut ingen tilbage på nær et par enkelte medarbejdere, som var sådan lidt... Er der stadigvæk nogen her? Så alle var taget hjem. De bare lige glemt at fortælle os det. Tak, venner. Så vi skynder os at pakke alt, tage vores ting, og så komme ud i bilen og hjem. Så man kan vist godt sige, lige over medarbejderne, så har vi været rigtig alene i LaLandia. Åbenbart. Men det var simpelthen alt for den her video. Smid et like, hvis du vil se mere. Abonner, hvis ikke du gør det i forvejen. Og så ses vi forhåbentlig igen i min næste video. Og indtil da, så peace!